er to jyske ildsjæle, der med udgangspunkt i oplevelser og events er ved at arrangere Christmas Market Scandinavium. Christmas Market Scandinavium vil være en helstøbt præsentation af den skandinaviske julekultur. En kultur, som vi mener omfavner frihed og mangfoldighed. Der vil være en række aktiviteter, blandt andet workshops for børn, hvor de kan lave deres egen juledekoration. Vi vil have Pippi Langstrømpes Villa Villakula, hvor børnene kan høre juleeventyr af forskellige børneforfattere. Til det lidt ældre publikum vil vi have fredagskoncerter med upcoming bands og solister. Her kan du sidde og hygge med varm gløgg og juleøl. Christmas Market Scandinavium skal være hjerternes fest, hvor alle er velkommen og alle er lige. Vi har derfor indgået et samarbejde med AIDS-fondet, blandt andet omkring deres mindehøjtidelighed den 1. december på Nytorv. Vi vil derudover opstille en gaveindpakningsbod, hvor alt overskuddet går ubeskåret til AIDS-fondet. Vi står her på en af Danmarks mest attraktive handelspladser, og vi søger stadigholdere, som med kvalitetsprodukter kan komme med herind og være med til at skabe en helt særlig atmosfære til jul. Julen er kommet tidligt i år, så skynd jer at kontakte os og have en god sommer. Jeg skal være med at sige Men der er jo særligt. Det er også muligt, det skal være så.